Det begynder alt sammen over 8.000 kilometer væk fra Danmark. Bambus er den hurtigst voksende plante i verden, op til 1 meter om dagen, og så optager den op til 20 gange mere CO2 end traditionelle skove. Psst. Bambus er ikke træ. Det er græs, og vi ikke dø, når den bliver høstet. Vi høster bambussen, når den er 4 til 6 år gammel. Derefter bliver den transporteret til fabrikken. På fabrikken starter produktionsprocessen med kun at fjerne bunden af bambussen, og stammen bliver splittet ad. Bambussen presses derefter sammen med resin og harpiks. Og nu har vi det endelige bambusterrasseprodukt. Her ses den samlede produktionscyklus. Så bliver bambussen sejlet fra Kina til Danmark. Nu skal bambusterrasserne sælges til forbrugerne gennem din butik. Men hvorfor skal din kunde vælge bambus? Bæredygtig, ekstrem holdbarhed, mere end 25 år, hurtig og nem montering, formstabil og med fantastisk patinering og nem vedligeholdelse. Væsentligt billigere end hårdt træ med samme holdbarhedsklasse. Hvilken farve skal kunden vælge, og hvordan patinerer bambusterrassen? Hvis du vælger espresso og lader den stå ubehandlet, vil den få en smuk sølvgrå patina, som kendes for hårdt træ. Hvis du vælger cognac og lader den være ubehandlet, vil den patinere med et mere gyldent udtryk. Så husk, præsenter produktet for alle jeres kunder, som skal have en ny terrasse, og lad dem føle og røre produktet. Held og lykke med salget.